Godmorgen, mor. Godmorgen, skat. Vi ses, mor. Vi ses, skat. Hvad laver du? Lige hvad, bro? Det er da, vi skal lave det der, har det krat? Nej. Bro, jeg har det perfekte sted. Er klar, bros. I dag, vi tager til børnehøjen. Ja, bro. Det skal vi, mand. Det er sygt, mand. Ved I, hvor det er henne, bro? Ja. Men altså, jeg ved ikke. Jeg tror måske, jeg skal noget andet. Hvad skal du? Det er fordi... Du kæmpe din bums, mand. Okay, fint. Altså, må jeg bare fucking fuck den aftale op med min mor. Altså, jeg bliver nødt til det. Okay, klokken 17 ved børnehøj. Vi ses, bro. Jeg fik 10 pil op, næsten 12 i dansk, og matematikstilen, der fik jeg næsten ikke nogen fejl. Oh fuck. Mor, jeg bliver nødt til at skulle ud og have en aftale med nogle af mine venner. Hvad skal du skal? Vi skal bare snakke lidt og sådan noget om skolen. Så det bliver ikke sent. Jamen, jeg faldt i søvn. Du kan prøve at komme lige herind. Kan du se ham der derovre? Ja. Ham der, han har nogle penge, der tilhører også. Kan du være? Fint nok. Det er klart. Undskyld. Okay, hvad er det? Ja. Giv mig dine penge. Jeg har kun den her. Bare giv mig helt på. Jeg fuck af med dig. Sforzati!